Ja. Godmorgen. Så kører vi derudad igen. Så skal vi på arbejde. Og her er mikrofonen, så I burde kunne høre mig. I burde også kunne se mig. Masser af sol lige i øjnene. Morgensol. Direkte over Bertam. På vej ud af Lefdal. På vej til arbejde, som så vanligt. Det der ekoarbejde, som aldrig rigtig synes at stoppe. Den seneste udvikling i jobhistorien er, at i går fik jeg en mail fra ham, som skal rekruttere mig til det der kommissionsjob. Og det var en ret negativ historie. Han har haft et møde med kommissionen, og de siger, at de har brug for en, som er meget stærk på Drupal. Altså website-styresystemet, der hedder Drupal. Og han drog ikke nogen konklusion. Han lod det ligesom være op til mig. Så hvad synes du, når du hører om alt det? Og så kan jeg jo godt selv drage konklusionen, at jeg ved ikke nok om Drupal til, at jeg vil skuffe alle mennesker, hvis jeg prøvede at tage det job der. Så det er der ingen grund til. Men det korte og lange er ligesom, at jeg synes simpelthen ikke, han... eller først så finder han ligesom mig og er meget begejstret for mig som en kandidat til to jobs, han har. Men han er ikke begavet eller overvågen nok til rigtigt at læse, hvad det er for nogle jobopslag, de egentlig snakker om i kommissionen. For eksempel det her job, han prøver at køre mig i stilling som den bedste kandidat til det her job, men hvor jeg jo tydeligvis ikke har lige præcis den erfaring, som er kernekompetencen i det job. Det fatter han ikke. Altså, så er han en rimelig dårlig rekruttør, må man sige. Og, men altså, det er så for andre menneskers fejl. Måske er min fejl af det her, jeg skal lade være med. Altså, de belgier, generelt de her belgiske professionelle, de er simpelthen så gode til at sælge varen, ikke? De får en helt op at køre og siger, yes, nu skal du så bare høre det, jeg har gode nyheder til dig. Sådan og sådan og sådan. Det er det. Nyt job, eller det er det. Du er en meget fin kandidat for det og det. Og de har ingen problemer med at lyve og bringe alle mulige følelser i spil og det ene og det andet. Hvis bare de kan lige opnå et eller andet kortsigtet effekt her nu. Og det var det, jeg snart må tage ved lære af at sige. Altså, man kan ikke stole på de folk hernede. De vil sige alt muligt vrøv og løgn, som ikke passer. Bare lige for at opnå et eller andet. Så det der job i kommissionen, det må jeg sige nej til, fordi jeg gider ikke. Ja, vi prøver at få et job, hvor jeg alligevel ikke kan leve op til det. Det vil sige, så er der et job tilbage i kommissionen. Beklager. Og det er faktisk et meget federe job. Meget sjovere job, det er, hvor man skal rejse rundt i kommissionen, eller rundt i forskellige medlemslande og overbevise dem om, at de skal bruge et bestemt stykke IT-værktøj, som jeg kender så meget, men anyway. Men problemet med det job er, at det er midlertidigt. Det er kun en 220-dages projektkontrakt. Så det ene job, det er ude, og det er rigtig, rigtig skuffet over. Og rigtig skuffet over hele processen. Altså, hvordan kunne sådan en som ham spille sådan et manipuleret spil, som, eller bare være snotdum? Og jeg er så snart dum, at jeg falder for det igen. Og jeg er i sådan en uheldig situation med mit job, at jeg hader at være der så meget. At lige snart jeg ser en eller anden form for håb forud, så bliver jeg jo meget, meget glad og forhåbningsfuld. Og så er der altså dybt at falde. Og når det ikke samtidig kan. Fik jeg en mail fra det firma, der hedder TNS, som godt vil have mig til en anden runde interview. Interview anden runde. Det er jo fint nok. Det virker som et job, der er meget, meget stressende. Jeg vil altså hellere arbejde i kommissionen. Det ville være sjovere. Meget sjovere. Jeg spurgte ham, okay, hvad er kriterierne for at forlænge det job? Forlænge kontrakten? Er det baseret på, hvordan jeg ligesom performer, som man siger på engelsk? Eller er det helt op til deres system om deres interne budgetter og evalueringer? Så siger han, det er nok en blanding af begge dele. Så det vil sige, det er et job, hvor positivt set, så ligger det i mine hænder, om jeg, hvis jeg gør et godt stykke arbejde, så vil de nok forlænge det, hvis jeg kan overbevise dem.
omvendt negativt set, det ligger jo ret meget pres på, at det der korte stykke tid, altså et års arbejde, der skal være pres på hele tiden, fordi hvis jeg ikke gør det godt, så er der en risiko for, at det ikke bliver forlænget. Og det er jo ikke sjovt at gå ind i et job, som er ret kortvarigt, og vide, at du skal arbejde meget hårdt i den periode, uden sikkerhed for, at det bliver frugt. Men så kører vi jo altså til arbejde nu. Man kører på arbejde, og siger man på dansk, kører til arbejde. Jeg kan jo snart ikke tale dansk længere. Alt hvad jeg foretager mig, det foregår på engelsk og en lille smule fransk. Så den her videoblog er jo min lingvistiske... lingvistiske snor tilbage til mit fædrende ophav. Solskin. Tilbage i solskin. Så i går aftes, som en form for reaktion på den skuffelse over at have mistet et job der, så gik jeg straks i gang med at søge nye jobs. Og ja, hvad sker der? Jeg finder lige en, 5-6 jobs, som er okay, interessante, og søger dem. Jeg bruger lige halvanden time på at søge det. Men så tænker jeg over det, altså det er faktisk, den her øvelse har jeg faktisk foretaget mig rigtig, rigtig, rigtig mange gange de sidste 2-3 år. Lige sidde der og bruge 1,5-2 timer, 3 timer på at søge jobs, skrive ansøgninger, tilrette CV, kigge gennem utallige jobs, og så udvælge 1 ud af 20, som er okay her og der. Altså skyde med spredhavl og søge gennem en masse information og gennemtænke muligheder og lønsituationer og sådan noget. Analysere komplicerede jobopslag. Hold op, jeg har foretaget den mange gange, og den er ikke båret frugt endnu. Og så siger jeg, men nu i dag, hvor jeg er 52, og jeg sidder og snakker med mine veninder om det at være kunstner, så siger jeg egentlig bare, ja, jeg er jo bare en nogenlunde halvvejs vellykket kunstner, og det er jo bare, hvad det er. Jeg er bare et menneske. Og så snakker vi ikke mere om det. Så taler vi om almindelige hverdags ting, hvordan det hele går. Det er meget fedt at høre fra en kunstner, som siger, jamen jeg er jo bare sådan en almindelig halvvejs vellykket kunstner. Det er bare mit arbejde, så I andre I laver noget andet. I sidder i en bank, eller sælger et eller andet software, eller hvad I nu laver. Ja. Jeg er bare en halvvejs vellykket kunstner. Det er mit arbejde. Find I. Det synes jeg var sjovt. Nå, men nu skal jeg op på arbejde, så have en god dag. Bye bye. Og så er den dag overstået. En dag i slutningen af juli 2015, eller er det 1. august, det er ikke til at vide. Hvordan pokker skulle man vide det? Der er jo ikke nogen kalender nogen steder. Det er ikke til at se, hvad dagen er. Der er ikke nogen kalender i ens telefon for eksempel. Der er ikke nogen kalender i ens computer eller ens bil. Eller der er ingen steder, hvor man kan se, hvor datoen er. Så hvordan pokker skulle man vide det? Er det ikke rigtigt? Nå, men så kører vi hjem af. Nej, det gør vi ikke. Vi kører derud af. Vi skal over og hente Grace. Grace er hos mor i Kidsize. Så vi skal hente Kidsize. Der har jeg ikke været i en uge. Så det bliver meget sjovt. Så har vi forladt Eko fredag aften. Fredag eftermiddag. Hold da kæft, mand. Folk er rasende. De kan knap nok få vejret. Og det er faktisk lidt efterhånden sådan, at hver anden gang, man kommer ind til en kollega og spørger om et eller andet professionelt, så bliver vedkommende sur. Ikke fordi de bliver sur over, man spørger, men de bliver sur over, at alt muligt. At det minder dem om, at hvor er vi bare dårligt organiseret her, eller hvorfor ved folk ikke det allerede, eller det, den information, der er blevet spredt ud for lang tid siden, og bla bla. Det er næsten hver gang, eller hver anden gang, at man går over til og spørger folk om noget, så bliver de sure. Hvis ikke det er et tegn på, at vi er dårligt organiseret, så ved jeg ikke, hvad det er. Men anyway, det har vi snakket om mange gange. Hvorfor skal vi snakke om det? Fredag eftermiddag. Dejligt, dejligt. Jeg er træt af at tage briller på, så jeg prøver at køre i bil her, uden briller. For lige skal lige sådan stille lidt skarpere.
føler lige reaktionssansen er lidt langsommere, men så skal man bare køre langsomt jo. Hov, der går en dame med en hund. Hov, den skal vi da ikke køre ned. Og en sygeplejerske og nogle andre mennesker. Okay. Så går vi herover, så kører man en rød bil der. Så kører vi derover for en grå bil. Nå, men jeg hører jo masse podcast med Mads Holger og Iben Tranholm, mine gode virtuelle venner, som jeg aldrig ser fysisk, men som vi diskuterer med online. Og det kendetegnende ved dem, det er jo, at de på mange måder er i opposition til den virkelighed, som vi befinder os i her i Vesten. Et vestligt land. Alt den her venstreorienterede, materialistiske, relativistiske kultur, som har indfundet sig siden 68-oprøret og PH og det moderne gennembrud og ateisme og alt det pjat. Hele den der bevægelse af antikristendom, den er de jo i modstander af, og det er jeg også. Og jo mere man bevidstgør os om, hvor undertrykt man egentlig føler sig som borgerlig, konservativ kristen i et vestligt land, jo mere man bliver bevidst om det, jo mere ondt i hovedet får man, fordi det er jo fra morgen til aften, at så snart man bevæger sig ud i det offentlige rum, hvad det foregår fysisk eller digitalt, så er der bare antikristen propaganda over hele linjen, overalt, ikke? Seksuelt, filosofisk, moralsk, åndeligt, kulturelt, geografisk, arkitektonisk, æstetisk. Det er overalt, at der er en antikristen propaganda. Det er ikke en neutral propaganda, det er en antikristen propaganda overvejende. Og kirken og kirkerne, de har efterhånden så svag en stemme i det offentlige rum, at det drukner fuldstændig. Man hører dem ikke. Så med andre ord, vi befinder os i en tilstand, hvor man lever under total ufrihed. En åndelig ufrihed. Åndelig tvang. Og det er altså hårdt at blive bevidst om. Alternativt så kunne man lade være med at lytte til den slags radioudsendelser og læser den slags artikler, hvis man ikke bryder sig om at blive bevidst om det. Men det er sådan en mærkelig form for omvendt logik. Fordi som Iben skrev til mig i dag, det er lidt ligesom en lille frø, der ligger nede i en gryde og ved at blive kogt. Den bliver måske kun puttet ned i en gryde med koldt vand, så den tænker, det er fint nok. Og så bliver jeg skruet op på varmen, og den varme, den stiger jo så langsomt, at den ikke rigtig lægger mærke til det, indtil den faktisk bliver kogt levende. Så der er smerte nok, der er problemer nok. Det er et problem, men det kommer så gradvist, og så er vi ikke lægger mærke til det. Så hvad man gør sig bevidst om det eller ej, så bliver vi kogt. Man kan lige så godt gøre sig bevidst om det, og så prøve, hvis det er muligt, at på en eller anden måde stille sig til modværge, eller i hvert fald være så bevidst om det, at man kan sige, nå, men så er det jo sådan, det er. Ja. Så det er ikke Big Brother og ubehagelige regeringer, som er ude efter en, som det er i andre regimer. Det er ganske almindelige borgere i samfundet, som er ude med riven hele tiden, hvis man siger, man er konservativ kristen. Så jeg voksede op i en verden, hvor jeg troede, eller jeg følte faktisk også, at jeg følte mig tryg. Jeg tænkte, det her er et sted, hvor der findes nogle myndigheder og nogle autoriteter, som passer på os, og andre mennesker kan vi godt stole på. Vi vil alle sammen grundlæggende det samme gode, så vi har masser til fælles, og man kan godt føle sig tryg. Men det er sådan en blanding, men verden har ændret sig så meget, så sådan er det ikke længere. Nu skal vi altså have briller på. Altså, man kan ikke stole på almindelige mennesker længere. Altså, folk falder ind i ryggen. Folk overfalder en, hvis man giver sin virkelige oplevelse og mening og følelse til kende. Hold da op.
Det er sådan en form for usynligt martyrium, som vi kristne, vi lever i lige nu. Det er et åndeligt martyrium. Ja. Og hvis nu der sidder nogen derude og hører på den her videoblog, så vil de med garanti sige, ja, tag det nu roligt, så glemmer det heller ikke. Nu overdriver du. Så jeg kan kun sige det her til mig selv og de 3-4 andre, som er enige. Fordi alle jer andre lemminger derude, I vil bare være uenige og sige, at jeg skal holde mund og bekymre mig om større ting i livet. Så det her, det er noget, jeg ikke må sige, selvom det er sandt for mig og for mange andre kristne. Så må vi ikke sige det. Vi må ikke sige, at det er sådan, at vi skal holde vores mund. Jeg kan mærke en form for åndelig kvalme over det her. Det er ikke. Det der billede med frøen, der blev kogt levende, det var lige stærkt nok til mig. Hold kæft, mand. Der er så meget, man ikke må sige i den her verden. Og så der, hvor jeg arbejder, der må jeg heller ikke sige noget. Altså, som sagt, hvis jeg kommer hen til nogle mennesker og spørger om noget, så bliver de sure. Så det taler ikke bare om ens personlige private holdning og præferencer og sådan noget. Det kan folk blive sure over. Okay, det er måske til at forstå. Men det er ovenikøbet sådan, at på min arbejdsplads, der må jeg heller ikke sige noget. Jeg må ikke sige noget professionelt om, hvad der foregår, fordi der bliver folk sure. Du må ikke spørge om noget ganske mindre. Du må ikke sige, må vi godt putte det der indhold op på den hjemmeside der? Det må du ikke spørge om. Ah, nej, nej. Fordi så åbner der sig en hel... hvad siger man? Så kommer der en trold ud af en æske, og en hel dåse orme, der åbner op og spretter ud over det hele. Åh, nej, det hele hænger sammen i store, indviklede konflikter og problemer. Så må jeg ikke sige noget. Jeg må ikke sige noget på arbejdspladsen, og jeg må ikke sige noget om det indre åndelige liv heller. Det eneste sted, jeg kan snakke, det er, når jeg er hjemme hos min familie, min kone og min datter. Også til den her video. Det er det eneste sted, jeg må sige noget. Alle andre steder, der lever jeg i ufrihed. Jeg må ikke åbne munden. Jeg skal holde min kæft. Og så kalder vi det et frit samfund og det frie vesten. Bla, bla, bla. Hold kæft, det er varmt. 22 grader, det ved jeg ikke. Det føles varmt. Nu skruer vi vinduerne ned, så kan du lige få lidt, lidt Bruxelles-real-lyd ind i øret, ikke? Bruxelles-trafik-real-lyd.